hedder Maja, jeg er 19 år gammel og kommer fra Holstebro. Jeg har arbejdet hos Topcall Malaga siden august, hvor vores job står i kundeservice. Vi arbejder med 3 forskellige slags kunder. Vores omstillingskunder, hvor vi omstiller til den enkelte medarbejder i virksomheden. Så har vi de kunder, hvor vi passer deres kalender og booker i kalenderen. Vi har vores almindelige kunder, hvor vi tager imod besked fra kundens kunde og leverer en god besked til virksomheden, så de kan ringe tilbage til dem. Jeg har altid været glad for at arbejde hos Topcall, fordi vi har et godt arbejdsmiljø, og vi er mange på kontoret, og det er bare så hyggeligt. Det er kundeservice. Jeg kan godt lide, at kunderne ringer til os, og de er så glade, og vi skal så sørge for, at de får en ekstra god oplevelse ved at give beskeden videre til vores kunder. Arbejdstiden hos Topcall er fra 8 til 18 i hverdagene. Weekenden møder vi fra 9 til 16 om lørdagen og 10 til 16 om søndagen. Man arbejder cirka hver 5. weekend, enten lørdag eller søndag. Og i hverdagene er vores arbejdstider meget forskellige. Det kommer lidt an på, hvordan ens dag ser ud. Jeg ved ikke, om det er